kan se, har vi en graf her, som vi har tegnet på y-aksen og x-aksen. Til at starte med, det er sådan en funktionsanalyse det her, til at starte med skal man finde nulpunkter. Og nulpunkter er, hvor grafen skærer i x-aksen, men her har vi ikke nogen nulpunkter, for den skærer ikke i x-aksen. Definitionsmængden, det er, hvor man måler den fra x-aksen, så det vil sige, at det er 0, til 12. Og værdimængden, det er så for y-aksen, og det vil så sige, at det er 1,8 til 9. Så er der maksimum og minimum, og minimum, det må så være 1,8, for det er der, hvor den starter. Og maksimum må så være 9, for det er der, hvor den slutter. Så har vi, om den stiger eller aftager selve grafen. Og den her, den stiger fra 1,8 op til 9. Og den aftager ikke, det vil sige, at den går ikke nedad, den stiger kun. Så den aftager slet ikke. Så det vil sige minus. Ja, det var det.